Mens der arbejdes hårdt på forberedelserne til Svend Filmfestival 2013 i Svendborg, er der casting på Disneys nye animationsfilm Frost. Det er en familiefilm, der faktisk er løst baseret på Snedronningen af H.C. Andersen. Så det er jo meget spændende, og det er sådan en dansk film, eller en dansk historie, der kommer op i Disney-regi igen. Vi har snakket med en af de 10 udvalgte piger, Sofia. Jeg er sådan inde på sådan et castingbureau, og så stod der sådan en nyhed om det, og så var jeg så inde og kigge på det. Vi har set på hjemmesiden, at du skulle lægge en video ind til det. Ja. Hvad fortalte du om i din video? Jeg fortalte lidt om, hvad jeg hed, og hvor gammel jeg var, og så hvad jeg godt kan lide at lave i min fritid. Og så sådan lidt, hvad jeg sådan har prøvet at lave sådan med kortfilm og sådan noget. Jamen, vi skal jo doppe den, der hedder Unge Elsa, som er en af de karakterer, der er med i filmen Frost. Og der er det vigtigt, at vi får en pige, som er cirka mellem 9 til 13 år, som kan være den her karakter rigtigt. Var det en god oplevelse at være derinde? Det var super fedt, og hun var rigtig sød ved os. Ja.